kender jeg ikke godt det sådan back in the days, hvor man bare sådan, hvor fucking lider det? Og så kom man, og så var man sådan lidt, nå, hvad? Altså, jeg er lidt et svin af, ikke? Og da jeg var yngre, så, altså, well, det var fordi, altså, jeg plejede sådan, og hvis jeg var sådan ret horny, da jeg var sådan yngre. No way, du var også gay på. Det var ikke det, du.